alle sammen. Her skal vi lave en lille Beyblade-videokamp, som vi kan se. De her to Beyblade, som hedder Central Destroy og Galaxy Striker. Og her har vi Striker også. Så vi begynder med, at de her to skal være mod den. Så er det Central Destroy, skal min ven Ulas bruge. Og jeg skal bruge denne her hele tiden. Så. Og jeg hedder Erhan. Og nu går vi i gang faktisk. Her. Ja. Og det var tollere. 3, 2, 1, guldskål. Og det var faktisk en lille fejl, så vi skal starte om igen. 3, 2, 1, guldskål. Og der er noget action på vej. Skal vi lade mig så? Skal vi? Wow! Det her, det bliver en god kamp. Hvad er det, jeg har pip? Hvorfor så griner det her? Og her kan vi se, at Striker har kører bedre end Central Destroy, kan vi se. Og vinderen bliver Striker. Så nu skal Striker være mod Galaxy Striker. Så er det mod Striker, Striker. Ja. Yeah. Og så nu Striker tabte desværre kampen. 3, 2, 1, 2. Og begge to er på attack mode. Og som I kan se her, så er det den grønne den Galaxy Striker. Den bliver ved med at stå alle stederne. Jeg siger, det er godt. Så er det 100 gange. Ved I hvad? Det her, det bliver... Hvem vinder, hvem vinder? Lad os få at se. Og vinderen bliver... Striker. Og jeg hedder Masamune i filmene. Det var det. For i dag. Ses. Ses. Og det med, det med E. Nej. E. U. R. Ses.